Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play Verden her i version 1.4.1 af Minecraft. Der skulle vist snart komme en bedre version, så man kan gøre det her. Jeg kan ikke styre det her i F5-mode. Skal man skulle fikse nogle af de her problemer, som der er med version 1.4 af Minecraft. Chunk loading, og der er en masse andre små problemer. Raids er en lille smule i stykker med villagers og pillagers og sådan noget. Men de arbejder på det, Mojang. De ved godt, at det ikke er helt godt nok. Og de er i gang med at lave en bedre udgave af Minecraft. Siden vi spillede sidst, har jeg brugt en hel masse tid på at stå sådan semi-AFK heroppe ved min zombie farm, som ikke er særlig effektiv i forhold til mange andre farme. Men det er den første XP-farm, jeg har, så jeg har stået heroppe i lang tid. I kan se, at jeg har en masse XP-levels. Og det er fordi, jeg løb simpelthen tør for lapis, så jeg kunne ikke længere enchant. Men jeg vil ikke bare lade monsteren dø. Og så sad jeg og så film. Så. Okay, så hvis I kigger herinde. Den har jeg fået tømt. I ser, jeg har enchantet en hel masse her. Så jeg kan lave nogle gode ting efterhånden. Feather falling, efficiency, sharpness. Det her er alt sammen gode ting. Unbreaking måske ikke så godt. Men feather falling er rigtig godt. Riptide. Og piercing, det er begge to til tridents. Og så har jeg fået lavet nogle tools her. Jeg forsøgte at få... Fortune, der så jeg fik den på en af dem, og det er rigtig godt, den skal vi bruge. Men jeg tog noget mere lapis med herovre, jeg tog nogle flere bøger med herovre, hvis jeg lå helt tør. Jeg forsøgte at lave en diamanthjelm og sådan, ja, jeg har ikke rigtig fået lavet noget godt. Jeg har fået en masse bøger, det er super godt. Og så har jeg fået noget armor, tror jeg nok, ellers så gjorde vi det sidste gang. Men når de her gutter her, de kommer ned, så jeg har skruet sværdsgræn op til hard, fordi så er der større chance for, at monsterne de har armor på, når de falder ned. Og det armor, de dropper, det ryger sig i den her. Og så kan jeg gå herhen og smide det op i den her oppe, som er så gået i stå. Hvorfor er den det? Fordi der er ikke mere. Der er ikke mere af de her i. Men så de ting, den dropper, som for eksempel det her armor her, og tools, det kan du bare smide i en ovn, og så bliver det lavet om til nuggets. Og dem kan vi så lave om til andre ting, så det er rigtig fedt. Herinde har jeg gjort sådan, at jeg kan combine to items med den her grindstone her. Og ellers så er jeg begyndt at samle det her væk. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det på et eller andet tidspunkt. Men jeg har stået her i lang tid. Det lykkedes mig faktisk at stå her så længe, at... Hallo? Der var et zombie barn, der kom ned på en høne. Og det lykkedes mig til sidst at fange en af hønerne herinde. Fordi jeg tænkte, at jeg skal have fat i nogle æg. Men den var her i et par timer, den lagde ikke et eneste æg, og nu er den faktisk despawnet af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Måske fordi den hører til hostile mobcap, og den ikke er en friendly mob. Det ved jeg ikke, men den er væk. Så det her setup, jeg lavede her, det dur ikke. Det var lidt ærgerligt. Så jeg gravet ud igennem her, fordi så kommer vi ud på den anden side. Jeg vil bare se, hvad der var herom på den anden side. Så, men nu skal jeg til, at jeg skal tage en chance med, at jeg skal samle nogle af de her ting. Prøv at se her, hvis vi lige tager nogle af dem her væk. Den her hakke her med efficiency 5, og den er simpelthen så dejlig. I forhold til de andre hakker, jeg har brugt indtil nu. Så når du får nogle ordentlige værktøjer, det gør en kæmpe forskel. Lad os se, om vi fik noget hernede. Det gjorde vi ikke. Nej, vi fik ikke noget armor den her gang. Men jeg skal i gang med at samle nogle af de her ting. Jeg vil lave et par ordentlige støvler, og så videre, så videre. Så det vil jeg lige prøve at rode lidt med. Og så kan jeg komme tilbage, når jeg har brugt alle mine levels. Jeg kan lige starte med de her to buer, jeg har lavet. Jeg fik en med Infinity på endelig, fordi jeg løber altid tør for pile og power 4 her. Og når du samler noget i en anvil hernede, så prøv at se, hvad for forskellige rækkefølge, hvad for en af dem du putter ind først. Og det ændrer nogle gange på enchantment-kosten. Så jeg kan se, hvis jeg gør sådan, så koster den 14. Hvis jeg gør sådan her, så koster den 8. Så... Men jeg tror faktisk lige, at jeg vil vente med det her, til jeg har brugt nogle af mine levels her. Så vi kan få piercing. Det er også til... jeg tror, det er til den her crossbow. Jeg ser den her piercing 2. Okay. Lad os se. Quick charge. Det er også til crossbowen. Hvad kan vi ellers få? Ben of Arthropods. Nej, tak. Kan vi noget ordentligt på den her? Protection 4. Lad os bare tage det her, så vi ved os for. Og fire protection. Det er okay. Vi mangler en breaking og nogle andre ting på den der. Nej tak, Bane of Arthropods. Unbreaking. Jeg leder sådan set stadigvæk efter. Jeg har fået looting 2 svær her. Til at slå min køer ihjel med. Og fortune til at åbne de ting, jeg silk toucher. Det kalder jeg det, når jeg slår ting ihjel. Så. Men lad os lige prøve at se. Jeg prøver lige at enchant nogle af de her ting her.
Bane of Arthropods, det har jeg faktisk ikke lyst til. Okay, en anden ting, det er, når du spiller på hard her, så chancen for, at en af zombierne kalder på reinforcements, altså en ekstra zombie, der bare spawner i nærheden, den er meget større. Så efter jeg har skiftet op til hard, så når jeg står og nakker dem her, så sker det faktisk rimelig tit, at der hernede fra typisk kommer en zombie gående op og angriber mig, mens jeg står og kigger den anden vej selvfølgelig. Så det skal man lige være opmærksom på, når man er på hard. Men lad os prøve at se, om vi kan få unbreaking på min hat. Det vil jeg nemlig gerne have. Hvad skal vi kalde den? Vi kalder den bare dive. Som betyder dyk. Så kan vi tage den der af. Er det så ikke noget med, at jeg kunne tage det her af? Aha. Okay, og så kan vi bare smide den her herinde, fordi nu er den slidt op. Og så kan vi få en nugget ud af den. Så vil jeg bruge... Så jeg har combined den her til min railgun. Unbreaking, Infinity, Power 4 og Punch. Og så vil jeg have Feather Falling på dem her. Det er altid godt at have Feather Falling på sine sko. Nu mangler jeg bare Depth Strider. Ja, det ville være rigtig fedt, hvis jeg kunne få Depth Strider på dem her. Okay, så nu kan vi falde uden at tage skade. Jeg skal have lavet noget bedre de her to her, men jeg har ikke så mange diamanter tilbage. Dem her, dem skal ikke bruge se sharpness. Smite, det er faktisk lidt træls, at jeg har det her på, men jeg har ikke flere diamanter med herovre, så det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Vi kan lægge den der fra os. Og så kan vi tage den der med hjem og åbne diamanter. Og så tror jeg ikke, jeg gider mere lige nu. Så jeg tager nogle af de her ting her med hjem. Den der, den kan vi heller ikke tage med hjem. Den der, den er ligegyldig for nu. Det her, det er bare arbejdsøkser, men jeg kan tage herover og hente dem. Så fik jeg sådan en Phantom Menace membrane her, fordi de kommer og angreb mig. Er der noget af det her, vi kan tage den her Fortune 2. Det er til en hakke. Jeg tror jeg nok, jeg fik to Fortune 2. Det her er en Power 4, den kan vi putte på min bue. Jeg synes, jeg fik to Fortune 2. Så jeg har også en multishot her. Det er også til, til crossbowen her. Jeg har heller ikke... jeg har ikke tænkt med herover til at lave flere crossbows, ellers så vil jeg lave nogle flere og enchantet dem, men det har jeg ikke. Så jeg tror bare, det kan være, at jeg kan putte den her power 5 på her. Så nu er den power 5. Det er så godt, som det bliver. Og så kan vi tage resten af de her bøger med. Fortune, Quick Charge, Piercing, Sharpness. Ja, okay. Og den her, vi kan tage alle de her bøger med. Der er ingen grund til, at de er herovre. Sådan der. Og så smutter jeg hjem. Fordi jeg tror, vi er færdige her for nu. Lad os prøve at se, om vi får noget godt. Jeg vidste ikke det her med hønen. At man ikke kunne bruge en høne, der spawner ovenpå en zombie-gud. Det var jeg ikke klar over. Men det ved vi nu. Så slipper I for at bruge så lang tid på det, som jeg gjorde. Men pyt med det. Nogle gange vinder man, nogle gange taber man. Og nu skal jeg ikke lande oven på båden. Okay, godt. Jeg svømmer hjem igen. Whee! Der er nogen, der sagde, at det var spild af tid, dengang jeg lavede den der redstone-dims op på toppen af min bakke her. Sådan så jeg får vandet, der løber ned på den der måde. Men jeg synes faktisk, det giver et meget karakteristisk... det ser meget spændende ud, synes jeg. Det er ikke noget, man ser tit. Så jeg har ikke noget imod, at jeg brugte noget tid på det. Det kan godt være, at jeg kludret med det der redstone, men vi kan ikke vinde hver gang. Så godt, nu skal jeg op og rydde op i mine tasker. Okay, jeg har 10 diamanter tilbage. 1, 2, 3, 4, sådan der. Så kan vi tage den her. Nu er der ikke efficiency på den, men det gør ikke noget, det er bare til at åbne de her diamanter. Lad os se, vi havde 5, og vi får 10, det er rigtig godt. Det er det bedste, du kan håbe for. Gange 2, det er nok det bedste, du kan håbe for. Lad os putte den her herinde, den er god at have, den der til at samle ting op med. Jeg er rigtig glad for, at jeg har fået min nye railgun her. Piu-piu! Så jeg kom til at møde den god. Det er også okay. Fik jeg ikke et looting-svær med hjem, eller glemte jeg det derovre? Jeg synes, jeg fik et looting-svær med hjem. Det nåede jeg nok ligge derovre, det skulle jeg ikke have gjort. Nå, men pyt med det. Hvad er det for noget? Curse of Vanishing. Fishing rod. No. Jeg tror ikke, jeg kan disenchant den der, så den får lov til at ryge dernede til dem dernede. Okay. Lad mig se, var der ikke noget andet? Jeg har også arbejdet hernede. Det kan jeg lige vise jer. Jeg skulle bruge nogle flere ting. Jeg skulle ned og teste min nye hakke her. Så hernede i bunden har jeg været i gang med at gå og rode lidt, mens jeg går og mine og hører lydbog og sådan noget. Så jeg har fundet ud af, hvis jeg bare lader de her to stå, så er der altid en til at sende mig op eller ned. Så jeg gjorde den her gang her lidt pænere. Jeg har bare puttet nogle blokke ind, pyntet væggene, hængt nogle af de her lanterner op her. Du skal bare bruge fakler og så iron de der, hvad hedder de, iron nuggets. Og så kan du lave dem. Og ellers så er jeg bare, jeg har pyntet den her gang her en lille smule. Bare så det ikke er så grimt hernede, fordi... Selvom det bare er en mineskagt, så kan man godt sørge for, at det ser ordentligt ud. Steak.
Der er lige en anden ting, jeg vil vise jer her, mens jeg husker det. Hvis du har et tool, et værktøj med fortune på, fortune gør, at du får flere ting, når du miner det, så kan du også bruge det på sådan nogle planter som dem her. Så hvis jeg miner for eksempel de her kartofler her, så får jeg flere kartofler, hvis jeg bruger et fortune tool, end hvis jeg for eksempel bare bruger hånden. Så for en række der fik jeg 43. Lad os prøve at sige, hvis vi ikke bruger dem, og så se, hvad vi så får. Den her række her, den er også færdig. Lad os prøve at se. Så fik vi 35. Hov. Og to poisonous. Det fik vi ikke med den anden, så. Og den her, når det er weed, så får du flere seeds. Dem der, ikke? Så jeg vil bare lige fortælle jer, at hvis I ikke vidste det, så kan I altså bruge fortune, og så får I flere crops, når I høster. Det er en god ting. Jeg tror, det er på tide, vi får lavet nogle af de her potions her. Lad os prøve at lave en af de her brewing stand her. Og så skal vi lave dem her om til blaze powder. Vi må ned og hente noget mere af det der, hvis vi får brug for det. Så nu har vi en brewing stand. Den kan vi stille der. Jeg skal have lavet et hus her på et tidspunkt. Så skal vi have nogle flasker. Der tager vi bare noget glas her. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvor mange vi laver. Nu laver vi sådan her. Og så skal vi fylde dem med vand. Og der har vi heldigvis en vandkilde heroppe. Sådan. Og så kylder vi tre af dem herinde i. Sammen med, lad os bare putte to af dem der derinde i. Og så skal vi have nether wart. Lad os prøve at se. Jeg lavede en farm et eller andet sted. Var det herovre? Ja, okay. Så det nether wart, vi hentede nede i, da vi var i nether sidste gang. Det har jeg plantet hernede. Bare sådan, så det ikke er i vejen. Så den her er færdig. Vi skal ikke bruge så meget. Nu tager vi bare lige lidt. Der var alligevel et hul i jorden her. Så der kunne vi lige så godt lige putte det ned, så det ikke var i vejen, når vi går og falder over det. Så skal vi have en af dem derind. Sådan, så bliver det lavet om til awkward potions. Så vil jeg godt lave ånde under vandet potions, men der skal jeg bruge en pufferfish, og det har jeg ikke. Og jeg har ikke set nogen her i nærheden. Jeg ved ikke lige, hvilket hav de er i. Hvis der er nogen af jer, der kan huske det, så må jeg godt lige sige til. Men lad os se, vi skal have noget guld. Sådan. Og så skal vi, ikke sådan der, det var forkert. Vi laver lige nogle af dem der om, og så kan vi nemlig lave golden carrots. Sådan. Og hvis vi smider en golden carrot ind i den her, så bliver den lavet om. Og så tror jeg nok, jeg skal bruge noget redstone nu. Havde jeg ikke noget redstone? Hvad har jeg gjort af mit redstone? Lavede jeg en redstone kasse? Det kan jeg ikke engang huske. Aha, ja, okay. Sådan. Så er den ved at være færdig. Så skifter de her fra at være awkward potion til at være potion of night vision. Og hvis vi så smider en redstone i, så forlænger vi den fra 3 minutter til 8 minutter. Du kan også putte glowstone i, hvis du vil gøre den til en level 2. Altså en double strength, eller hvad man skal sige. Men det er ikke alle potions, der kan det. Undskyld. Så lad os prøve at se den her. Nu skulle den gerne blive 8 minutter. Yes, så har vi simpelthen potion of night vision her. Water breathing havde været fedt, men jeg har ikke tingene, der skal bruges til det endnu. Så det må vi lige vente med. Lad os putte det her herind. Og så rydder jeg lige op af det her, fordi så tænker jeg nemlig, at vi måske kunne gå ned og se, om vi kan komme ind i den dernede. Jeg er træt af at sejle forbi den, og så få mining fatigue. Så det vil jeg egentlig godt, have stoppet. Hallo du, du står og laver lag dernede. Okay. Noget andet, vi skal have med, det er, vi skal simpelthen se, om vi kan lave noget TNT. Jeg kan kun lave to, fordi jeg har ikke ret meget gunpowder endnu. Så det er der ikke lige noget at gøre ved, men vi skal bruge TNT til at komme ind i den dernede. Og vi skal bruge den der til at sætte rundt om. Gunpowder kan vi godt gemme det, de sidste tre jeg har. Og så skal vi bruge Block of Redstone til at tænde for det her TNT. Så har jeg taget døre med, sådan så vi kan stille en dør, og så kan vi stå inde i døren og ånde. Plus at vi kan løbe rundt om en dør, for at komme væk fra de der guardians der, hvis det er det vi har brug for. Lad os lige fylde den der op, det gør vi får brug for den. Og lad os se, havde vi ikke flere? Jo, jeg har flere slime balls. Lad os lave nogle flere af dem her. Fordi de er rigtig gode at have dernede. Det er en af de eneste blokke, du kan sætte og fjerne øjeblikkeligt, selvom du har mining fatigue. Så det er derfor, jeg vil prøve at bruge den. Så hvis nu starter med at tage dig ned, og vi så bruger, vi skal nok ikke bruge de her to, men vi skal have de her to fra starten af, om mad, og en af de her potion of night vision. Og så tror jeg, at vi kan, lad os prøve at se, om vi kan komme ned og komme ind i den dernede. Så nu kan vi se noget. Lad os sætte den der. Okay. Og så
Og jeg tror, vi får mining fatigue, det snart vi kommer tæt på her. Og nu står den på hard. Så jeg ved ikke, om jeg overlever det her. Jeg tror aldrig, jeg har spillet det her på hard før. Hvor jeg har gjort de her ting. Okay. Lad os prøve at komme ned igennem toppen. Så vi finder et sted at stille en TNT. Boop. Og så skal vi dække den hele vejen rundt. Ja, ja. Sådan. Der. Au. Der. Og så ovenpå skal vi have noget, der tænder den. Og der må ikke kunne komme luft ind til den. Så det er derfor, vi gør det på den her måde. Sådan. Så kan vi tage de her. Men nu har vi adgang ind i templet, uden at vi skal den anden vej rundt. Okay. Så kan vi tage de her døre her. Så nu er vi i hvert fald kommet ind i templet. Så skal vi lige have en dør sat. Bare stille en der og åbne den. Og så kan vi gå herind og spise. Og nu burde vi kunne undersøge. Jeg kan ikke forstå, at jeg ikke har fået en mining fatigue endnu. Hvorhen er bossen henne? Er han ikke herinde? Nu kan jeg svømme rundt. Der er en af de her gutter her. Hold op. Jeg kan ikke lide, når du stikker. Lad være. Nej. Au. Dø nu. Tak. Så skal vi have en dør. Så vi kan få noget luft. Okay, vi skal finde bosserne. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke er hernede. Det burde de være. Jeg burde have fået mining fatigue for længe siden. Så hvad nu, hvis jeg bare... Kan jeg ikke bare mine mig igennem, så? Hvis ikke der er nogen, der forhindrer mig at mine igennem, hvorfor skal jeg så ikke bare gøre det? Okay, så kommer vi... Det til indgangen, det her. Au, au, au. Hold op. Skal noget luft? Sådan. Okay, vi kan tage nogle af dem her. Nogle af de her lamper her. Kom nu, svøm. Vi skal finde... Hvorfor har jeg ikke fundet bosserne? Og jeg kan ikke forstå, at jeg ikke får lov til at svømme. Sådan. Den bliver ved med at gå ud af svømmemode. Og jeg ved ikke, hvorfor. Jeg kunne virkelig godt have brugt en potion of underwater breathing her, men det må vi lige ønske os, håbe os til. Sådan. Prøv at se, jeg kan ikke få lov til at gå i svømmemode. Jeg ved ikke hvorfor. Om der er noget galt, eller hvad det er. Men det er vigtigt at have døre med, fordi jeg kan også se, at jeg kan gemme bag ved døren her. For de her monster, som gerne vil skyde på mig. Jeg vil se, om jeg ikke kunne finde... Om jeg ikke kunne finde det der sponge room. Jeg har aldrig oplevet, at de her bosser, de ikke skyder på os. Eller de ikke giver os mining fatigue. Og at jeg ikke kan finde nogen af dem, det er også meget underligt for mig. Au. Nope. Næ. Kan vide, men jeg tror ikke, man kan skyde buerpil under vand. Det er praktisk talt umuligt. Fordi pilene, de dykker helt vildt hurtigt. Hold op. Sådan. Og en dør. Sådan. Det er meget, meget mystisk, det her. Kan vi komme op her? Eller er det til uden? Det er til udenfor. Jeg prøver sådan set bare at se, om jeg kan finde lidt rundt hernede. Det er problemet med den her struktur her. Det hele er ens. Og det her det er guldrummet. Okay, glemmerne. Det her er en guld, der. Så det napper vi lige. Jeg ved, om der er sket en fejl med det her. Fordi jeg har fået mining fatigue før hernede. Se, der er guld heroppe. Så kan jeg. Sådan. Og så kan vi mine det her guld her. Det er skatten, der er herinde. Det er det, de passer på, de her guardians. De passer på templet selvfølgelig, men også de her 8 guldblokke. Så. Hvis der ikke er nogen bosser, så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal hernede. Fordi så, hvis vi ikke længere får mining fatigue, så er der ingen grund til at tømme det her tempel her. Men jeg vil stadigvæk gerne se, om jeg ikke kan finde de der sponges. Og de plejer at være oppe i toppen et eller andet sted. Hvor går den her hen? Den går udenfor. Au. Giv mig luft. Meget, meget mystisk. Jeg kan prøve heroppe. Hvor går den her hen? Den går ind til ikke det rum, vi skal bruge. Og er det her? Det her, det er helt oppe i toppen. Det var der, vi gik ind. Det var der skulle have været en boss, faktisk. Og det er der ikke.
Lad os lige få noget luft. Sådan. Der må være... Her er det. Nice. Okay. Så nu fandt vi det her sponge room. Og det er de her svampe her, der kan suge vand. Okay. Lad os få dem. Og så lad os komme ned og få lavet et hul hernede, hvor vi kan stå. Sådan. Og så kan jeg mine alle dem her. Det gør jeg lige. Yay, sponges. Okay. Så jeg fik 33 sponges og 8 guldblokke. Og ingen bosser. Ingen bosser. Det der er lidt til nedenunder. Hvor går den her hen? Nej, der var en dør der, var der ikke? Jo, det tror jeg. Jeg prøver at tage dem med mig nu, fordi jeg har ikke uendelig af dem. Au, lad være. Hvordan går det med, at night vision, den er snart ved at løbe tom? Jeg tror også bare, der er sådan set ingen grund til at blive hernede, fordi... Der er ikke nogen bosser, der er ikke noget at forhindre os i at bare komme tilbage. Så nu vil jeg se, om jeg ikke kan komme ud. Lige ind og have noget luft her. Kan jeg komme ud den her vej? Jeg kan i hvert fald komme op til dem deroppe. Åh, nu blev det mørkt. Jeg beklager. Der er et hul her. Hvis jeg kan ramme det. Sådan. Og lad os komme hjem igen. Har I nogensinde oplevet, at der ikke er nogen boss? At der ikke er nogen Elder Guardians? Jeg ved ikke, hvad der er sket med dem. Der er altså nogle underlige fejl med den her udgave af Minecraft. Det er ikke det hele, der fungerer, som det skal. Jeg er simpelthen så glad for, at jeg har fået Infinity, fordi jeg elsker at bruge buen. Og jeg elsker ikke, at jeg skal tænke over, hvor mange pile jeg har i mit inventory. Så nu kan vi komme hjem, og så kan vi koge de her svampe her. Og de sponges, du finder i de her Guardian Temples, det er dem, du kan bruge til at fjerne en hel masse vand ad gangen. Men for at bruge dem, så skal du... Du skal simpelthen tørre dem først. Fordi lige nu hedder de wet, altså våd sponge, svamp. Og når du så tørrer dem, så bliver de til almindelige sponges, som du så kan putte i vand. Sådan her. Og så suger de en hel masse vand i nærheden, og det er den måde, du så kan fjerne et eller andet på. Hvis du stiller den her, så forsvinder alt det her vand kort tid, men fordi det løber ned derop, så kommer det tilbage. Så prøv at se. Up, og så kommer det tilbage igen. Så det er det, sponges skal bruges til. I kan suge en hel masse vand op. Nu skal jeg lige have dem tørret alle sammen, og så skal jeg have pakket ud alt det her råd. Jeg har ikke set, hvor lang afsnit det allerede er blevet. Så jeg vil stoppe her. Prøv lige at fortælle mig, hvad I har oplevet med det her Guardian Temple her. Fordi det her, det er helt nyt for mig. Jeg forstår ikke, hvad der er sket. Jeg har ikke været nede og nagt de der bosser, og jeg ved ikke, hvor de er henne. Det er meget, meget mystisk. Så jeg vil smutte for nu. Kan I have en rigtig god weekend. Tak fordi du så med. Og så ses vi alle sammen med stærk. Hej hej.